I denne video vil jeg kort gennemgå, hvordan du sætter forskellige grafiske visninger op, så du er klar til at få visualiseret dit design med det samme. Hvis vi går her i Versailles, så en af de muligheder, der er, det er selvfølgelig, at vi kan se på vores model med nogle forskellige grafiske visninger. Vi kan kigge på den i wireframe, hidden line, shaded og realistic color, og selvfølgelig en realistisk i forhold til, hvordan de her materialer ser ud. Vores materialer, dem styrer vi ind under Manage, Materials, og det er sådan med de her materialer, at vi har nogle materialer, som er i projektet. Så det vi gør, det er, at vi finder et materiale, der ligner det, som vi gerne vil lave. Det skubber vi op i vores projekt. Det her materiale, det har en identitet. Det har nogle graphics, det vil sige, hvordan det ser ud i et shaded view for eksempel, og så har den appearance, og det er, hvordan det ser ud, når vi arbejder med det i et realistisk, eller når vi laver en rendering herinde. Der har vi så mulighed for selvfølgelig at gå ind og edit det her image, sætte et andet billede ind og tilpasse det i størrelsen. Og så. En anden måde, vi kan arbejde på, det er, at vi kan simpelthen, når vi selekter noget herinde, så kan vi painte et materiale på med paint. Knappen her, og så kan vi simpelthen painte et materiale ind på den overflade, som vi gerne vil. Når vi nu har sat vores model korrekt op med materialer osv., så kan det siges, at vi har en lang række muligheder, men det bedste det er at rendere fra et kameraview. Så jeg går ind på et floorplan, går op til Manage, trykker på Camera og vælger der, hvor jeg står og kigger på bygningen, og så trækker jeg i den retning. Så får jeg bagefter mulighed for at tilpasse mit extent her, men man skal lige sådan pas lidt på, at man ikke ødelægger sin vidvinkel, når man sidder og arbejder med det her. Og så er det egentlig ganske simpelt. Gå ned og tryk på Render. Og så til at starte med, brug den, der hedder Draft. Og så kører der en renderproces. Og så vi får rimelig hurtigt et feedback på, hvordan de her materialer og så videre, de opføres. Det der er, det er, at vi har mulighed for os. Der er en dynamisk himmel herinde, så vælger vi et tidspunkt, for eksempel om aftenen, jamen så vil vi rent faktisk få en solnedgang. Går vi så over senere og vælger vores printer, og vi holder os omkring de her ikke meget højere end 14-20 megabyte, så har vi en relativt hurtig renderingstid på de renderinger, vi smider afsted her. Nu har jeg allerede tilladt mig at sætte det lidt op i forvejen, så hvis vi går ned på det her view, som hedder Render Camera, så ligger der et view her, og når vi nu kigger på det bare med vores grafiske indstillinger her, så kan vi se, at vi har mulighed for at se Graphic Display Options, og så kan vi gå ind og stille, hvordan vores skygger, om de skal være ambient, hvordan vores lyssætning skal være, om vi vil have mere lys ind i scenen, og så apply det direkte til vores design. Så på den måde har vi en lang række muligheder for, at vi kan selvfølgelig sætte en baggrund på osv. Når jeg nu har lavet sådan nogle grafiske indstillinger som det her, så kan jeg gemme dem som en view template, det har jeg været inde på tidligere. Det vil sige, laver jeg et nyt view, og jeg gerne vil have de samme indstillinger, så kan jeg simpelthen klikke på viewet, og så sige Apply Template Properties, og så vælge den view template, jeg gerne vil have sat. Så nu er jeg sådan set klar til at rendere det her view, så jeg klikker på min render-knap, og får min dialogboks op her. Og jeg siger, at jeg vil gerne have en draft. Det, der er en god idé, når man renderer herinde på det her niveau, det er at lave det i nogle lyse og nogle hvide farver. Det gør, at vi får nogle visualiseringer af en højere kvalitet, end hvis vi går over og bruger konkrete fysiske teksturer osv.